Ja, for på fredag der afholder den islamistiske forening Hizb ut-Tahrir et stort debatmøde på Det Kongelige Bibliotek. Mødet det omhandler krigen i Afghanistan, og på mødet der vil Hizb ut-Tahrir også opfordre til væbnet modstand mod de danske soldater. Et møde på et bibliotek, umiddelbart harmløst. Men alene invitationen til et debatmøde på fredag har skabt debat. Der står, debatmødet vil også sætte fokus på pligten til væbnet modstand for muslimerne i Afghanistan og omegn. Det er islamisk set uacceptabelt at være passiv. Og der læser jeg jo altså en opfordring til at skyde danske soldater. På forsiden af invitationen er et billede af skandinaviske soldater i kister. Mødet skal foregå i Det Kongelige Bibliotek i København, og dem, der inviterer, er Hizb ut-Tahrir. Hizb ut-Tahrir er en fundamentalistisk islamisk forening, som en række partier i Folketinget har forsøgt at forbyde på grund af dets udemokratiske dagsorden. Udspred islam, og I vil få succes! Politiet ser ikke nogen risiko ved debatmødet i Den Sorte Diamant, og bibliotekets direktør har heller ikke i sinde at aflyse. Det er jo ikke Det Kongelige Biblioteks eller min opgave at forhåndscensurere. Heller ikke på grundlag af en indbydelse, vi ikke kendte på det tidspunkt, hvor der blev indgået aftaler om lejemålet. Men kulturministeren tager afstand. Kan en offentlig bygning blive brugt til at falde Danmark i ryggen? Der sætter jeg spørgsmålstegn. Der er ytringsfrihed, men der er jo altså også ikke nogen pligt for Det Kongelige Bibliotek til at låne ud til nogen, der direkte modarbejder Danmark og opfordrer til at skyde danske soldater. Status er, at det ser ud til, at Hizb ut-Tahrir får lov at fylde de 400 pladser i Dronningesalen på fredag. Til at låne ud til nogen, der direkte modarbejder Danmark og opfordrer til at skyde danske soldater. Hvad fortidens hære ikke kunne klare med vold, kan nu ordnes per kontrakt. Blot en pind og et stykke papir, op med bomben og så ind med den fremmede magt. Danmarks jord for de danske, vi har plantet vort flag. Det bliver stående på pletten, ingen tvivl om den sag.